Vi hylder viljen og evnen til at skabe resultater sammen. Vi tror på, at vi står stærkest, når vi står sammen. Og vi tror på samarbejde som vejen til succes. Når vi finder sammen, får vi tillid til hinanden, så vi kan lære af hinanden, trygt udfordre hinanden og sammen blive endnu bedre. Sådan skaber vi større værdi for alle, sammen med vores kunder, vores samarbejdspartnere og kolleger imellem. Når vi har en fælles ambition om at vinde, går det os allerbedst. De fælles mål er vejen til vores succeser på byggepladsen, kontoret, vejen eller fabrikken. Det er succeser, vi opnår skulder ved skulder, og de fortjener at blive set og fejret. For de kommer af, at alle bidrager med det, vi hver især kan. Fordi vi ønsker det, ikke bare fordi vi skal. Vi oplever mange forandringer, og kravene til at præstere stiger. De krav kan ingen indfri alene. Det skal vi gøre i fællesskab. På den måde høster vi fordelene af at være den store NCC-familie med de mange stærke kompetencer og erfaringer på tværs af forretningen. Når vi finder sammen, bliver det sjovere at gå på arbejde. Det er meget menneskeligt. Det motiverer os. Det giver os lyst til at byde ind med alt, hvad vi har. Vi øser af vores viden og inviterer hinanden indenfor. Så bliver vores processer skarpere. Det gør mange ting lettere, og det giver bedre resultater på bundlinjen. Vi ønsker at styrke vores samarbejdskultur på tværs af afdelinger, enheder og alle forretningsområder i NCC. Vi ønsker at styrke vores vinderkultur. Den er afgørende for, at vi står bedst, fordi alle gør deres bedste. Vi retter fokus mod vores mange forskelligartede teams og de fælles præstationer, vi leverer, til gavn for os selv og vores kunder. Stærke teams består af mennesker, der supplerer hinanden godt og dyrker det, de i fællesskab er gode til. De eksempler vil vi fremhæve. Dem kan vi alle blive inspireret af. Derfor zoomer vi ind på vores mange spændende projekter, vores mangfoldighed og forskellige fagligheder. Det giver en større forståelse for vores hverdag og kompetencer. Det vil også give en ny indsigt i, hvad det vil sige at være en del af NCC-familien. Sammen sætter vi aftryk på Danmark. Vi er en af Nordens førende entreprenørvirksomheder med over 16.000 medarbejdere, og i Danmark har vi været til stede i over 100 år. Sammen har vi stor erfaring i at opføre og renovere bæredygtige bygninger, der skaber værdi både i samfundet, for vores kunder og dem, der skal leve i dem. Vi producerer råstoffer, anlægger veje og udvikler nye grønne løsninger til Danmarks infrastruktur. Under jorden binder vi vores bygninger sammen med kabler til fjernvarme, vand og el, og vi leverer klimasikring til byområder. Vi er en virksomhed med stolte traditioner for at bidrage til udviklingen af Danmark. På tværs af vores forretning skaber vi løsninger, der kommer os alle til gode. Vi er NCC, og sammen er vi stærkest.